Det ligner nogen, der tænker, vi kan tage det. Sådan er der kommer Darling. Det her digt, det handler om den genre, jeg skriver, der hedder beatpoesi, som egentlig handler om at egentlig bare tage stilling til livet, og så ikke være bange for at drikke en lille øl og kigge på verden. At være beat er at gå ned ad gaden med en smøg i kæften, rytmen i kroppen og en snotter svævende mellem læber og fortog. At være beat er at stå på travbanen, se heste nærmest som målstregen og høre Coltrane spille sig selv ud af staldøren. At være beat er at stå sanseløs høj i supermarkedet og høre Gregor Corso viske fra fryseboksen. At være beat er at vågne om morgenen velvidende, at dagen er sin egen, aldrig har været der før og aldrig dukker op igen. At være beat er at sætte øjnene uden bekymring. Den her skal jeg også have. Aldrig har himlen været så overskyet af lykke. Børnene græd så meget af den pureste glæde. Mor og far så smilende af afmagt. I frustration over livet, over døden, over konsekvensen, over muligheden. Ud over hinanden, ud over maden. Der står og bliver kold i ildfaste fade. Men resten af i går brændt fast på siden, som et arvæv i forholdet. Der stoppede den dag, hvor det begyndte. Ved det første kys. Første følelse. Første løgn. Første træk i dem begge. Forskellige retninger. Steder. På kroppen. I sindet. Landet. Lykkelig afstumpet. Manglende en del af sig selv. Som en nysleben diamant. Og det her, det lover jeg. Nu er vi ved at være der. Mor er træt af medierne. De behandler ikke Marie pænt nok. Far er træt i benene. Står for meget op på arbejde. Mor siger, at far slanger sig for meget på divaneseren. Far siger, at han har dårlig ryg. Mor siger, at det er manglende ryggrad. Men de er stadig enige om, at jeg er stoffedygtig. At se og høre bedre end kigge ind. Af børnene er godt og fast, der rammer 2 forældre, en far og mor. Selvom hans Pilgaard nu er en charmetrold. Og verden bliver værre. Tager og antirygning. De ryger stadig i deres hjem. Det må de der selv bestemme. Kan børnene ikke klare det, må de på egne værelser eller flytte. Regningerne betaler jo ikke sig selv. Og det bør trods alt være de voksne, der bestemmer. De ved jo bedre om livet og alt sådan noget. Det her, det drejer sig om at være den, man er. Og den, man er, tager man med til bordet. Men man bringer de arme, man har til buffeten. Og det er det, det drejer sig om.